video vil vi redegøre for industrialiseringsopståen og dens betydning for den almindelige borger med udgangspunkt i nogle forskellige kilder. Og slutligt vil vi vurdere industrialiseringens betydning for krigsførslen under 1. verdenskrig. Redegøre for industrialiseringsopståen. Revolutionen i Storbritannien havde et meget massivt forspring i forhold til de andre lande, hvilket spiller en indflydelsesrig faktor i, hvorfor denne industrielle revolution opstod i netop England. Den industrielle revolution startede i slutningen af 1700-tallet, og at netop England var det første land, der gennemgik den industrielle revolution, var ingen tilfældighed. Blandt andet fordi England i 1700-tallet var blevet en verdensmagt grundet deres meget gode skibsforbindelser med hele verden. Englands import blev fra 1700 til 1760 fordoblet, og importen steg faktisk med 50%. England havde en stor og voksende afsætning af blandt andet jernvarer, tekstiler og landbrugsvarer. Nogle flere vigtige faktorer i industrialiseringen var blandt andet også den effektiviserede teknologi, herunder maskinproduktion og landbrugsudvikling. Dette indebar blandt andet enclosure, hvor landbrugsjord fra dyrkningsfællesskabet blev udskiftet til fordel for den individuelle jordejer. Og her er et billede inde i industrialiseringen. Dette kaldes en møllehjulsudskiftning. Efter industrialiseringen ved udskiftning, altså enclosure, blev gårdene, som I kan se ligger inde på midten alle sammen her, rykket ud på forskellige steder af marken, hvilket var til fordel for jordejerne, da det var nemmere, at de havde deres egen mark, deres stykke omkring gården, i stedet for at de alle sammen boede her, og så skulle deles om markerne udenomkring. Der forekom en meget mere avanceret form for sædskifte, og det betød, at der var flere afgrøder, så marken kun behøvede at ligge ret hver 7. år. Den effektiviserede teknologi gjorde også, at der blev produceret meget mere effektivt end nogensinde før, og det medførte også produktionseffektivitet ud på landet og større efterspørgsel efter fødevarer. Og teknologien gjorde det også nemmere at masseproducere, og det var nødvendigt på grund af den store efterspørgsel. Den nye maskinproduktion gjorde det også meget nemmere at udvikle så store produktioner, og det gjorde, at der ikke længere var behov for så mange arbejdere, da maskinerne tog meget af arbejdernes egentlige arbejde. Der var derfor mange arbejdsløse, da der ikke længere var nok arbejde til dem, som sagt. I England i 1766 blev maskinen Spinning Jenny, som var en hånddrevet maskine, der kunne spinde tråd, opfundet. Ved hjælp af den maskine kunne én spinder fremstille lige så meget tråd, som 15 spindere førhen kunne. I 1820 blev en dampdrevet spindemaskine så opfundet, og den overtog flere hundrede spinderes arbejde. I den tidlige industrialisering var arbejdet afhængigt af, om dem, der betjente maskinerne, kunne noget selv. Og det kunne fx være en skomager. Han havde måske nogle teknologiske hjælpemidler til hans arbejde, men arbejdet krævede også, at han selv havde noget erfaring og nogle færdigheder. Ved denne mekanisering og dampkraft blev som sagt en stor del af arbejdet, hvilket førte til, at der var mange arbejdere, som stod arbejdsløse. De søgte derfor ind til byerne for at søge beskæftigelse inde i byerne, og det medførte globaliseringen. Arbejdsindsatsen blev også langt mere koncentreret om salg af varer, og det var ikke længere selvforsyning, som ellers drev landmændene førhen. Nogle af de vigtigste årsager til industrialisering i Storbritannien var blandt andet udvikling af dampmaskinen, og de første jernbaner, de blev dog først bygget i 1800-tallet. Jeg vil gerne gennemgå industrialiseringens betydning for den almindelige borger med udgangspunkt i nogle forskellige kilder. Og som sagt medførte industrialisering urbanisering, hvilket selvfølgelig også betyder, at byerne voksede, og der kom flere fabriksbygninger og boliger i byerne. Og som grafen viser her, så skete den her befolkningstilvækst altså meget eksplosivt, specielt i London. Og det må altså have betydet, at den her befolkningstilvækst ikke var planlagt. Der har altså ikke været plads til alle menneskerne i byerne, og de her boliger har været små og overbefolkede. Og det må unægteligt have haft betydning for de sanitære forhold. Den her befolkningsophobning har altså medført nogle sundhedsmæssige problemer. Og det har givet borgerne meget, meget dårlige leveforhold. De ringe hygiejniske forhold blev man først gjort noget ved i midten af 1800-tallet, i løbet af 1800-tallet, og det var først der, man ligesom begyndte at løse de her sanitære problemer. Som den her graf anslår, så steg
beskæftigelsen inden for fremstillingsvirksomhed, byggefag og minedrift ekstremt meget fra 1801 til 1851, mens landbrug, skovbrug og fiskeri var meget, meget faldende. Det må angiveligt også betyde, at forholdene på arbejdspladsen for mange arbejdere var blevet forringende. Arbejdet på fabrikkerne og i minerne var betydeligt anderledes end det traditionelle landbrugsarbejde. Arbejdsdagene var lange, det var monotont og ensformigt, og de måtte indordne sig efter en meget, meget stram disciplin. Den almindelige familie var afhængig af al arbejdskraft. Inden for familien var det altså benyttet industrien sig også i høj grad af børn og kvinder. Og der var altså børn, der måtte arbejde 12 timer i miner i løbet af en dag. Deres forhold var ganske enkelt meget, meget usle. Ja. De her nye forhold må også have haft betydning for deres helbred. Og det stigende antal inden for det her erhverv har også betydet, at der var flere og flere mennesker, der måtte leve under de her meget forringede leveforhold. Og helt uacceptable forhold. Ja. Men altså, arbejderne levede under de samme kummerlige forhold. Og midt i al den her elendighed formåede arbejderne altså at skabe et fællesskab, og dermed tilskyndelsen til at gøre noget. Og arbejderbevægelsen er derfor antageligvis et resultat af den her fællesskabsfølelse. Arbejderne organiserede sig for at forbedre deres levevilkår, således at de fik højere løn, og deres arbejdstid blev afkortet. Deres fremgangsmetode var kollektive forhandlinger med arbejdsgiverne, og deres våben var simpelthen strejke. I første omgang var de her fagforeninger opdelt efter fag, men den her ultimative fællesskabsfølelse har altså gjort, at arbejderne og fagforeningen slog sig sammen, og på den måde fik en større slagskraft. Ja. Fagforeningen stødte selvfølgelig overalt på modstand for både staten og arbejdsgiverne, eftersom de her kollektive forhandlinger i høj grad strid imod den her liberalistiske tankegang, der dominerede dengang, hvor udbud og efterspørgsel ligesom var afgørende for en arbejders løn. Det betød så også, at fagforeningen var forbudt ved lov i starten, men allerede i midten af 1800-tallet var fagforeninger efterhånden accepteret og legitimt i store dele af Europa. Kun i USA blev fagforeningen ihærdigt modarbejdet trods dens lovliggørelse i 1842. Jeg vil så vurdere industrialiseringens betydning for krigsførelsen under 1. verdenskrig. Under 1. verdenskrig blev der nu ført en helt ny form for krig. Det var den første krig i verdenshistorien, som var fuldstændig industrialiseret. Altså selvfølgelig industrialiseringen. Soldaterne bar nu masseproducerede uniformer, masseproducerede støvler, masseproduceret udstyr og ikke mindst masseproduceret våben. Den enorme masseproduktion, som teknologisk udvikling under industrialiseringen blev mulig, medførte også sådan en masseproduceret hær. Altså hærene var simpelthen så store, som de aldrig nogensinde har set før. Denne nye massetænkning medførte så også, at der nu blev ført krig på en helt anderledes og ny måde, og en meget mere voldsom måde. Hærlederne gik ikke efter at vinde krigen med taktisk eller strategisk snilde, men derimod havde massetænkningen også gennemsyret de ansvarshavende for krigen, og de gik nu efter at knuse modstandere, simpelthen ved at have overlevende, eller forsøg på at have overlevende store styrker, og så den måde mase modstanderne med deres egne masser. Denne nye form for krigsførelsen medførte et enormt tab, og 1. verdenskrig blev den hidtil blodigste og mest udryddende krig, som verden endnu havde set. I starten af krigen der var taktikken især et frontalt angreb for enhver pris. Men den nye våbenteknologi, altså med maskingevær og massevis af granater og bomber, gjorde at tabet blev så enormt, at vi blev nødt til at lægge krigen om til en skyttegravskrig, som vi ser et billede af her. Og her ser vi også nogle af maskingeværerne og de nye våben og de masseproducerede våben. Det ingenmandsland, som vi ser herude, som består af pigtråd, det er så, altså det medfører et problem, at for det første så har ens egen part et ingenmandsland, og så har modstanderparten også et ingenmandsland, som de har barrikaderet med pigtråd. Og så hvis et ordentligt angreb skulle sættes ind, så bliver vi nødt til at forsere både sin egen pigtråd og modstanderens pigtråd. Men så gennem dette forsøg, fordi det tog forholdsvis lang tid for et almindeligt menneske at kravle over pigtråd uden at komme for meget til skade,
så blev de meget ned af modstandernes maskingevær og bombet af deres artilleri. Og det ses egentlig også meget godt i den her scene, som vi har valgt at vise fra filmen Aarhus. Andrew! Nobody's retreating today! Andrew! Andrew, nobody is retreating today! Så blev de simpelthen, når de kom væltende op i skyerne, bare meget ned, både på hænder og fødder, kunne man næsten kalde det. Men denne type krigsførelse gav som sagt et utroligt stort mandtab, men det gjorde også, at troen på, at teknologien kun kunne gavne menneskeligheden. Altså den uforbeholdende opbakning, som teknologiens udvikling havde, den faldt en hel del, som også, altså på grund af 1. verdenskrig og den stillingskrig, som 1. verdenskrig nu havde udviklet sig til. Fordi lige pludselig kunne man se, at udviklingen har ikke kun, altså den er ikke kun god for menneskene her, det bliver simpelthen slået ihjel udelukkende på grund af den teknologiske udvikling, som vi har fået. Men på trods af, altså, at den udvikling, som 1. verdenskrig så fik jo, det gjorde så også, at man på det informationstekniske område havde, altså der var et behov for en udvikling der også, og derfor blev der udviklet nye metoder til, og ny teknologi til at give besked til dem, der var ved frontlinjen. Og så blev den fremskyndet udvikling meget hurtigere, altså informationsteknologi. Således at man kunne give sit artilleri besked om, både hvor man selv var, og hvor fjenden var, så de kunne indsætte deres angreb. Men de teknologiske gennembrud, der ellers noget, som i USA kun havde varslet godt for menneskeligheden, blev nu udnyttet på det groveste til masseødelæggelse. Og der blev som sagt anvendt nye våben, som verden aldrig har set før. Maskingevær, gasangreb, tanks, massevis af bomber og granater. Man kan sige, at teknologien her under 1. verdenskrig var et skridt foran både kløgtighed og fornuften. Altså simpelthen fordi lederne af krigen ikke var uddannet nok eller klar til at administrere den teknologi og den mængde, som var til rådighed som resultat af industrialiseringen.